to Odin, praise to Wakantanka. Praise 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 to Odin. O shadow Olof Palme. Shot Olof Palme. Who shot Olof Palme? I tend to think it's very British. It was a Who shot Olof Palme? Who shot Olof Palme? Shot Olof Palme. So I'm gonna... Snakken også bag mig. Det har jeg gjort klart. Altså, vi må godt reagere. Og så... Alle underne går ud, alle trold går ud. Fordi du skal være troværdig. Det er vigtigt for børnene at mærke, at du er troværdig. At du gør det, som også er inde i dig. Det er helt fint.